Jeg har selv de sidste 15 år stået i spidsen for digital transformation i finanssektoren. Og igennem den erfaring har jeg udviklet en Kartago-sætning, som lyder: hvis jeg ikke forstår det, kan jeg ikke tage ansvar for det. Hos CBS Executive Fonden ønsker vi med Tech Leadership-temaet at sætte fokus på beslutningstagerens forståelse af digitalisering. Hvad betyder egentlig blockchain for vores forretning, og hvordan kan vi anvende kunstig intelligens til at skabe mere værdifulde oplevelser for vores kunder? Og hvem er det, jeg som beslutningstager skal have rekrutteret ind på mit hold for at hjælpe os med at accelerere den digitale rejse og for at sikre os mod de grimme fadæser? Så kom ind til CBS Executive Fonden, hvis du gerne vil forstå.